IBC Kolding er skabt gennem en fusion af Kolding Købmandsskole, Fredericia Middelfart Handelsskole og Aabenraa Business College, og er i dag Danmarks 5. største handelsskole. IBC er meget mere end en traditionel handelsskole. Gennem 3 hovedaktivitetsområder tilbyder IBC stort set alle former for merkantile uddannelser. Fra HG og Handelsgymnasium over omfattende efter- og videreuddannelsesmuligheder til internationale bachelor- og masteruddannelser. På IBC er man netop startet op med uddannelsen Web Marketing Manager, hvor der blandt andet undervises i lommefilm. Jeg sidder nu her på IBC sammen med Malene, som underviser i lommefilm. Kan du fortælle lidt om, hvad der foregår? Jamen, i dag lader folk få en større viden om, hvordan man ligesom kan bruge selv og dokumentere nogle ting, hvordan man selv kan gå ud og filme ting, og også hvad man måske kan bygge videre på, altså man kan komme hjem og så kan man redigere det, og derved skabe sin egen lille personlige ting, som man kan vise alle andre mennesker. Ja, det lyder rigtig spændende. Er der mange kursister på holdet? Noget, der er interesse for? Det tror jeg. Ja. Det håber jeg. Jeg håber folk, de kan få en lidt bedre viden for det. Det virker som om folk er meget engagerede i det. Jeg glæder mig til at ligesom gå tilbage med. De er ude og lave en opgave nu. Spændende. På IBC nyder de mange studerende godt af stedets faciliteter, blandt andet en velassorteret kantine.